Jeg justerer programmeringen for ledighed. Nu! Protokoller for ledighed opdateret. Beast Boy må udryddes! Wow, det er for meget, Chief. Skru ned igen. Umuligt. Man kan kun skrue op for det. Hvorfor har du lavet det sådan? Fordi det er sådan, jeg gør ting. Helt ekstremt! Så har vi ikke noget valg. Vi må rykke ind og redde ham. Vi må skynde os. Hvis Beast Boy dør i simulationen, så dør han i virkeligheden. Hvorfor har du programmeret din maskine til at skade folk? Og så er det mere ekstremt! Ja, Chief. Hvis du vil have en ekstrem situation, så har du en. Wow! Hey! Det er helt sjovt, fjolser! Hold jer væk fra min dreng! I står i vejen for vores primære opgave. Ødelæg dem! Træk jer tilbage! Disse Team Titans er alt for hårde! Selvfølgelig er de det! Jeg har programmeret dem til at kæmpe som gale for at gøre det mere... Ekstremt! Vi er med! Slap nu lidt af, Chief! Hvad sker der her? Det her er ikke godt! Det er en simulation! Vi kunne ikke bære tanken om, at du rejste igen, så vi koblede din hjerne til Chiefs VR-maskine, så du kunne blive hos os for evigt. Wow! Tænk, I virkelig elsker mig så højt, at jeg fanger min hjerne ind i en computer! Kan du nogensinde tilgive os? Selvfølgelig! Jeg elsker jo også jer! Vi er fortabte! Nej, det er vi ikke! Det eneste, vi skal gøre, er at flippe vores hjerner omvendt på hovedet! Det er latterligt. Det er den mest avancerede virtual reality-simulation nogensinde. Der er ingen udvej! Vi er ud herfra eller ej! Så hold mund og hør efter! Alle sammen, luk jeres øjne og forestil jer, at jeres hjerne er en stor flad pandekage. Den ligger der på panden og bliver dejlig og gyldenbrun. Her kommer en god spatel og sniger sig ind under hjernepandekagen. Nu, når vi kommer til tre, så flipper vi den. 1, 2, 3!